Ja, ja. Det er godt nok, du selv siger. Ja, hvad er der? Det er lige så tydeligt. Ja, det er lige så tydeligt, ja. Så er vi ved at være i nærheden af Hovborg. Ja, nu vil jeg fortælle du. Ja. Ja. Og det er sådan i den bil her, når det begynder at komme ned til fryspunkt, så giver han en alarm. Så ved okay. at man skal passe på. Nå, okay. Det gør tyskere meget ud af sådan noget med at lave det rigtigt. Ja. Og den har fartpilot, og den har det hele. Det var dejligt. Ja, det er rigtig, rigtig dejligt. dejligt. Det er bro. Hovborg fiskeri. Anden der, de der ruder, de der nede nu. Ja, de har lavet noget. Det kan jeg godt se, da vi var hoppe den anden dag. Ja, de vil jo lave en dam. De er da ved at lave en sø, du. Det kan da godt se sådan ud. Ja, det er de der. Ja. Ja. Der kommer her. Ja, ja. Jeg tror nok, det er sådan noget kursuscenter her. Det er dog derovre, ja. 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 Her står der en gammel kasse ude der. Ja. Der lå jo en smede herude for en gang. Nu var det. Jeg kan huske, vi var med heroppe med fatter. Ja. Der lå en gammel smede, og vi kørte i hestevogn op igennem. Det tog 3-4 timer Ja. at komme herop. Det skulle da altid, så bliver kørt rundt her i Fædrelandet, og så kan man lige tage noget video. Ja, men det er kun før, det er lidt ud, og I kan lige se. det er kun lige stå stille derovre, så. Vi lige prøve at kigge til det her. Nå, det er det derinde. I kan se herinde. Ja. Jeg tror egentlig, der er en del, der ligger over camping her. Også nu. Så kan... Ja, det er åbent i vinter. Nej, det jeg tror ikke, det er åbent her. Nej, det kan det. Det er Det er Hovborg Hytteby. Det er Hovborg Hytteby, ja. Kan man sige træhus, du. Ja. Ja, det er flot, da. Skal jeg lige se, at vi kan køre rundt i det her. Ja, vi kan bare køre lidt rundt. Det skal det noget. Der holder der en dernede. Ja. Det er så det der. Ja, det ved jeg ikke helt, men det er ting, der er egentlig. Ja. Men de har simpelthen byttet. Jeg ved, nu skal vi lige se, om vi kan komme her ned ad. Hvad er de også byttet meget ud af? Ja. Det er helt... Jeg tror, vi kan køre en runde her. Det er mere egentlig, vi kan køre en runde. Ja. Nå, okay. I den der? Ja. Okay. Der bor Ja, ja. Er det over den her gade? Det er over i det her. Der bor Gittes lille søster. Jeg kan godt fortælle Freja. Kitty's little sister lives in the green one. Freja. Det er også sådan en træhus. Nå, det må man godt bruge så bo i. Så Ja, også, særlig, ja da. De sagde jo sådan en træhus. Ja. Ja. Der er galt nu, det er plus. Ja, og nu ved jeg. Ja. Så nu kan vi i hvert fald svare jer, når Ja. kører vi lige her ned forbi. Det er så- Forborg Kirke. Så fortæller hende, det er en gammel krog. Ja. Ja, ja. Forborg Kro, ja. We used to go dancing here, Freja. Yes. Det var unge dage. Det var unge dage, ja. Den store træ der, Karl, kan du sige, at den var jo ved at vælte i stormen dengang, så den Nå. de savede der gren af. Jo. Ja, Det er flot her. det er jo hyggeligt, når det er, når man... Står nogle Det er rigtig hyggeligt inde i de små krogstuer der, jo. Hvad du skal jeg rulle af vinter ned? Nej.
godt dagen igennem. Ja, uha. Det er okay. Ja. Der ligger oven en bare med over. Der er jo en over. Ja. Det er det helt store for nogen af dem. Og der kom jeg ud. Ja, lad os bare se det. Og var så slog vi jo den Gagelbæk her. Den kan du jo da overhuse, Gagelbæk. Nå. Ja, ja. Og der lærer jeg gammel går, og du så er alt det her nye. Jeg så lige at tænde den, fordi... det er gammel, der var ikke mere røg lavet om, jo. det er den grå der, ja. Ja, det er den grå. Brunos wife comes from that farm. Ja. Ja, ja. Her kommer hun fra. Ja, ja. Ja. Jo, katten ligger der. Ja. Han har det derinde af forretningen. Ja. Jo, han solgte fjernsyn og radio og Alt muligt. køleskav og han har været der i mange år, ja. Vi er jo glad, vi er ballcenter her. Ja, her har vi været med valgfærd. Kører manden brænder derhjemme. Ja, Og manden er kæreste over nogle så gange. tog vi små veje Ja. i den lille røde der. Nå, okay. Lises mor der i den røde, Ja, ja. den der. Ja, ja. Der bor hun. Okay. Men den har hun bare lejet. Nå, Da okay. hun solgte går, og så ville hun ikke købe den. Nej, nej, så lagde hun bare, ja. Der har hun så set bo i en del år nu. Nå. Og her lærer mejeri. Det er jo mejeri, ja. Der arbejder jeg jo i 1,5 år, der er holdt Jeg på gjorde det fabrik. også. Jo, der er Jo. holdt på fabrik. Der var hernede i 1,5 år. Ja. Så kan vi komme ind der igen. Jeg har brugt her. Han er blevet træt. Den nye, snart nye jeg Polo, igen. der er kommet, Karl, der er lavet i 2010, Ja. den er jo blevet årets bil i Danmark. Nå ja, det. Ja. Jo. Den er kort til årets bil. Ja. Lige ind til Lille Svend har benzin nu. Jo. Den laver mod kirke. Nå, så du det. Den har været der alt den tid, jeg kan huske den hus. Ja, den der, den var flot. tror den der. det er en af de ældste huse, sådan noget i. Ja. Jeg kan huske, min mor, hun sagde, at der havde været slagterbutik i den ene en gang i Ænlund. Nå, okay. Der slagte de, jamen, jeg tror, de slagte det ud. Det har hun fortalt i hvert fald. Ja. Ja. Så siger vi tak for turen. Ja, det er i hvert fald. Nu er vi hjemme Og med der var Bruno lidt og at Lisa. se. Det har vi helt sikkert.